hvad kan det bruges til? Kloning kan give landmænd gengivelse af deres produktive dyr, så vi kan få sundere og sikrere fødevarer. Kloning gengiver de sundeste dyr for mindsker brugen af antibiotika, væksthormoner og andre kemikalier. Kloning kan anvendes til at beskytte truede dyrearter, genterapi og dyrkelse af organer. Der findes 2 hovedkategorier, hvorpå kloning inddeles. Der er en reproduktiv kloning, og der er den terapeutiske kloning. Ved den reproduktive metode skabes der et barn, som er en eksakt kopi af dets mor eller far. Denne metode bruges derfor, hvis man ønsker at skabe et helt nyt individ. Der er 2 forskellige metoder under den reproduktive kloning. Den første er embryonal kloning. Denne type kan forekomme naturligt inde i livmoderen, hvor det befrugtede æg kan dele sig til 2 individer, som er nøjagtige kopier af hinanden. Denne proces kan genskabes, ved at man udtager den celleklump, som der dannes, når ægcellen har delt sig 4-6 gange. De forskellige celler isoleres og kan indsættes i flere forskellige rugemøder. Herved får man skabt flere identiske individer. Den anden metode er den somatiske kloning. Her bruger man celler fra et voksent væsen, modsat den embryonale kloning. Denne metode kan yderligere inddeles i 2 teknikker. Der er Rosling-teknikken, som blev brugt til at skabe det klonede får Dolly. Det blev første gang anvendt i 1996 ved kloning af får. Ved denne teknik bruger man kernetransplantationsteknikken, som også bruges ved andre metoder. Man skaffer en ægcelle fra et givet dyr og fjerner cellekernen med en meget tynd nål. Fra donordyret udtages en vilkårlig celle. Denne celle sættes i en opløsning med meget få næringsstoffer. Der er kun lige nok til at holde cellen i live. Derfor går den i et hvilende stadie, kaldet G0. Men isolerer derefter kernen med arvematerialet. Ved hjælp af et elektrisk chok gøres æggets membran mere gennemtrængelig, og kernen af ægget kan sammensmeltes. Den nydannede celle opfører sig som et befrugtet æg og begynder at dele sig. Den nye celleklump sættes op i en rugemor og vil være en kopi af donordyret. Succesraten ved denne metode er 1 ud af 277. Der findes også en anden somatisk kloningsmetode, kaldet Honolulu-teknikken. Den blev først brugt i 1998 ved kloning af mus. Denne metode minder meget om Rosling-teknikken, hvor man også bruger kernetransplantation. Man bruger dog Cumulus-celler som donorceller, i stedet for blot en vilkårlig celle, som anvendt før. Cumulus-celler er en klump celler, som der omgiver folliklen, og de kan derfor findes i æggestokkene. Disse celler befinder sig allerede i G0-stadiet og skal ikke tvinges som ved Rosling-teknikken. Der bruges heller ikke elektrisk chok til at sammensmelte ægget og kernen. I stedet indsættes kernen direkte i ægget. Der går ca. 6 timer, hvor cellen befinder sig i dette hvilende stadie. Herefter sættes væksten i gang ved at putte den nydannede celle i et kemisk bad. Succesraten er her 3 ud af 100. Den højere succesrate kunne skyldes, at elektrochokket er skadeligt for cellen. Terapeutisk kloning. Ved terapeutisk kloning ønsker man ikke at skabe et nyt individ. I stedet ønsker man at få fat på de stamceller, som er grundlag for, at der kan dannes et embryon senere. Disse stamceller kan bruges til stamcelleforskning eller til at skabe organer. Her bruges også kernetransplantation, hvor ægget uden kerne sammensmeltes med kernen fra donormenneskets celle. Dog opsætter man ikke det befrugtede æg i rugemor, og der dannes intet embryon, da man kun er interesseret i de nydannede stamceller og derfor ødelægger det tidligere embryon. Disse stamceller kan kunne bruges til at skabe organer til den specifikke patient eller til sygdomsbehandling. Hvis man vidste, hvilket gen der var årsag til sygdommen, kunne man udskifte det med et restgen i stamcellerne. Når stamcellerne så blev indført i kroppen, kunne de spredes i kroppen ved at udvikle sig til forskellige celletyper. Mange ser kloning som et kæmpe gennembrud med mange positive nye muligheder, mens der er mange mennesker, som føler sig utrygge ved tanken om kloning. Kloning af mennesker er helt sikkert et emne, som vil skabe meget debat. Er det etisk i orden at begynde på menneskekloning, eller er det forkert at lege Gud? For nu er forsøg på kloning af mennesker ulovligt, hvor det i Danmark blev vedtaget ved lov i 2005. Indtil videre er chancen for at klone mennesker dog meget lille. Der skal rigtig mange forsøg til, før det lykkes at skabe en klon. Mindre end 1% af de fostre, man skaber, overlever. Altså skal mange dø, for at en kan leve. Derudover kan der opstå mange genetiske fejl i fosteret under dannelsen, f.eks. misdannelser, som kan være livstruende. Det kan desuden være farligt for biodiversiteten at have arter med de samme genetiske egenskaber.
da det vil reducere chancen for, at arten kan udvikle og tilpasse sig miljøet. Det vil ikke skabe individualisterne, som kan føre arten videre. På samme måde kan det være til skade for skønheden, der ligger i hvert individ. Ved kloning af dyrearter kan man også risikere, at dyret, man har valgt at klone, har en sygdom eller fejl i genomet, som ikke har været muligt at opdage. Det vil i så fald være katastrofalt for avleren, da alle dyr på samme måde vil bære sygdom eller fejl, og det derved kan ende med at blive yderst bekosteligt for landmanden. Et andet stort spørgsmål er, om kloner skal bruges som en sygdomsforsikring i tilfælde af, at en kropsdel skal udskiftes og erstattes eller for at forlænge levealderen. Det kan medføre konsekvenser, da menneskeklonerne muligvis kan besidde en bevidsthed, og at det i så fald vil stride imod menneskerettighederne.